jeg sætte den ned. Jeg tror, det var sådan en lille pande. Vi har en lyd på det. Mor, ser du lige i huset med? Jo, vi sætter lige det her hus også. Ja. Hvad skal du gå væk, Mish? Se her, Goofy. Så får du lige en chance mere her. Så.